forberedelse til Festivitas 2011. Hvad er det i gang med, Jonas? Hvad? Hvad er det i gang med? Vi er i gang med at samle scenen her. Ja. Det er meget spændende. Skal den være større? Vi vil bare godt have den lidt mindre. Okay. Pernille? Bedsten på indtil videre, hvordan det er gået? Det går meget godt. Nej, det er tale ordentligt. Og Thomas, han arbejder på skole. Super, der bliver pænt styr. Det her er Festivitas Frakklip gruppe K. Jeg ved ikke. Det skal man lige tage. Det er sådan et frakklip. Så fandt det var mig, der kom op. Jeg er skidesmad, jeg er skideskræt og lidt halvmåltid. Maybe not ja. Og jeg tror, vi er nået til et punkt, hvor vi bare er så rødtrætte af det her søgning. Skal du filme mig her? Jeg synes, det går. Der er så mange ting. Nej, det kan du ikke. Ej, hvor er det grusomt. Meget grusomt, hvad jeg regnet med. Ja. Hvad er det for en profilbillede på Facebook? Ja, tak til.